Du lytter til Radio Glamsberg. Jeg er Leif Sørensen, og jeg kan glæde alle jer lyttere med, at Radio Glamsberg har købt rettighederne til Alf Jørgensen. Altså i hvert fald til at tale med ham. Foreløbig i julekalenderen De Nye Brændte Mandler i 24 afsnit, og det er med option på forlængelse, men det er lige meget. Skal vi ikke bare komme til sagen? Lad os i første omgang se, om vi har forbindelse til Alf Jørgensen. Alf, er du med på vores Skype-forbindelse? Det er jeg, Alf Jørgensen fra Glamsbjerg på Fyn. Jeg kommer rundt i land og rige og sælger brændte mandler op til jul. I dag har jeg taget opstilling foran Glamsbjerg Hotel. De er landskendte for deres logo på taget. En brandhane. En brandhane, siger du. Er det ikke en vejrhane? Det er det samme. Så jeg tænkte på, om du vil sende dine lytter og forretningsforbindelser herned til hotellet, så jeg kan få gang i mandelsalget. Men hvordan er du kommet i gang med at sælge brændte mandler, Alf? Jeg er jo lidt af en Alf-mulig mand, sagt i al beskedenhed. Det startede med, at jeg overtog Moderaternes gamle klovnbus. Den har jeg købt billigt af Lars Løkke. 2.200 kroner. Lige til et par nye sko, men det er lige meget. Moderaterne har fået en ny klovnbus, så den gamle stod alligevel bare at samle støv. Bussen er nu ombygget til en åben vogn med la, hvorfra jeg kan stå og brænde mandler og sælge dem. Har du nogen erfaring med at sælge brændte mandler? Nej, men som barn fik jeg fjernet mine mandler, og som helt ung brændte jeg mine kogler. Den er dog okay at gå i detaljer med, så hvis vi kan parkere den her. Men det gjorde nas. Målet er at sælge så mange mandler, at jeg har råd til at rejse til Grønland og holde jul med julemanden og hans rensdyr Rudolf. Bare pragtfuldt. Julemanden, det lyder ellers hyggeligt, men tror du på julemanden? Det gør jeg, men ikke når jeg har drukket. Så længe jeg har ædru, så har det rareste, du kan tænke dig. Men for at have for mig snaps, så bliver jeg både fjollet og utroværdig og lirlig. Lidt ligesom Jesper Skibby, men det er lige meget. Nå, men så længe han har gaver med, så går det vel. Hvem? Jesper Skibby? Nej, julemanden selvfølgelig. Nå, men jeg vil høre, om jeg kan få en reklame i Radio Glamsbjerg. Ja, men det koster jo penge, Alf. Jo, men jeg har lige givet min sidste penge til Lars Løkke, så jeg tænkte, om jeg kunne afregne i brændte mandler. Altså, jeg kan jo ikke give radioens ansatte mandler i løn. Jeg bryder mig ikke om din flabede indgangsvinkel til et samarbejde mellem os to, Sørensen. Jeg kan fortælle dig, at jeg så sent som i morges fik lov at afregne i mandler med Europarks venlige p-vagt. Jeg var kommet til at parkere mandelvogn uden for båsene ved Glamsbjerg Hotel. Jeg hørte dig sige en venlig p-vagt. Så tror jeg alligevel mere på julemanden. Og det er jo ikke første gang, den her gamle klovnbus får en p-bøge. Da Moderaterne sidste år holdt deres landsmøde i Vejle, fik Lars Løkke en p-bøge for at have parkeret for tæt på en vejrhane. Og fik der vi med i sin velkomsttale. Hold kæft, har blevet rasende på p-vagten. For tæt på en vejrhane? Mener du ikke en brandhane? Jeg har jo for fanden fortalt dig, at det er det samme. Du skal ikke få held til at ødelægge mit gode julehumør. Jeg smutter nu som en mandel. Ringer igen i morgen, hvor jeg sælger brændte mandler ved Vejle Havn. Ha' en fortsat god dag!